Halløj, og velkommen til endnu en omgang 2-player War Tycoon, hvor jeg spiller sammen med Odinus, eller Pinky, som han bliver kaldt for. Åh, det var suicide. Der døde du lige der. Nå, men vi fortsætter, hvor vi slap i sidste episode, nemlig med at opgradere vores mega awesome base, så vi virkelig styrer her. Jeg tror, har jeg penge til det her? Yes, jeg har penge. Nu får jeg endnu flere penge. Og mauser. Og conveyor walls, den koster 800. Har vi 800 svig? Det har vi. Mega fedt, Tænk på, hvis der kom en free player tycoon. Ja, så kunne man være 3 spillere. Det kunne da være meget sjovt. Jeg synes, det er fint, at vi bare er os to. Det kan vi godt overskue. Jeg får snart en fuld automatisk ref, efter at have fået et par flere penge. Men... Ja, men jeg er også i fuld sving. Sådan der. Det er sådan lidt, det er bare konkurrence. Okay. Jeg synes, at min mand løber mega langsomt lige pludselig. Har jeg fået tryk på en eller anden knap, så han løber mega langsomt, eller hvad? Det tror jeg. Hvordan kan man trykke på en knap, så han løber langsomt? Jeg tror, jeg har noget... jeg kan opgradere til mauseren, ja. Jeg kan snart finish mauseren. Okay, der mangler jeg lige 9.000. Og så skal jeg købe den bagefter også. Og man skal også lige... Ja. Man skal også finish den og alt sådan noget. Ja, det er jeg med på. Det kommer lige til at tage noget tid. Hey. Der er hende der. I kom kine, trøjen. Get gamer, eller... Vi skal nok få jer. De ser godt ud. De ser mere godt ud. De her mauser er helt færdige. Ja, blære mås der. Men vi kan bare gå over og tage den over hos dig, det er jo ikke det. Det kunne være fedt, hvis man kunne lukke af, så folk ikke kunne komme ind. Jamen, det kunne være nice. Er du helt færdig med din, eller hvad? Nej, jeg mangler bare lige at købe den. Så er du ikke færdig med noget som helst. Hvordan kan du så sige, at den ser godt ud? Hvorfor har du ikke opgraderet din conveyor walls her, og så har du tjent endnu flere penge? Det forstår jeg ikke helt, at du ikke gør. Om du kan se, hvordan det ser ud, jo. Hvor kan man se det her? Når den bliver finish, så kommer der også farver på. Og det vil jeg ikke mærke til. Det har jeg ikke lagt mærke til, men der er så mange ting, jeg ikke lægger mærke til, så det er helt utroligt. Jeg har også penge nok nu. Nu har jeg snart råd til den. Altså seriøst spil. Hvad er det for en, jeg har trykket på? Jeg må trykke på en eller anden knap, sådan som vi har smølfefart på her, eller hvad? Min lærer er smølfeentusiast. Og de andre, de er også ved at opgradere op ovenpå. Sådan der. Finish mouse. Sådan der. Steel dropper. 1.000, så kan jeg få den automatisk griffet. Okay, så mangler jeg 9.000, så kan jeg købe den. Okay, fedt. Har du den? Nej, jeg har 9.000. Jeg har den, efter jeg dræbte den her person. Men det er ikke lige nu. Sådan der. Jeg mangler 4.500. Jeg mangler ikke nogen penge. Okay, så synes jeg godt, du kunne låne mig nogen penge. Det tror jeg desværre ikke, man kan. Hvis jeg havde rubel, ville jeg godt købe dig nogen, men det har jeg ikke. Okay. Du er rimelig nederen makker at have med i det her spil, vil jeg sige. Har du snart købt den? Den er lige der. Jeg har den, men den virker ikke. Den virker ikke? Er det nederen, eller hvad? Ja, den virker da fint. Jeg kan ikke skyde med den. Nå, det kan jeg. Det er bare min, der ikke virker. Jeg vil så sende den igen. Nej, den virker ikke for mig. Den slår ikke særlig hårdt, synes jeg. Jeg har da sat flere skud ned i ham der, GG Niklas. Jeg synes bare sådan, at Elmys Grand, det er faktisk lidt bedre end den der mouse. Jeg er ikke vanvittigt imponeret af den, vil jeg sige. Altså, tro for flot som jeg er, det skal man da den ikke. Men det ser ud som om, at han ikke kan komme ind, eller hvad? Kan han kun komme ind i det der? Ja, jeg tror, at så skal den hoppe og glitche sig ind. Nå, okay, ja, selvfølgelig. Med snud kan man jo alt. Det giver også bedre mening, at man ikke bare lige kan vælte ind. Det synes jeg. Ja. Kan man reload? Ja, det kan man også godt. R for reload. Sådan der. Så fik vi lige opgraderet væggene lidt der. Okay. Jeg er fattig. Jeg har kun 5. Ja, jeg bestemmer mig for. Jeg behøver ikke lige at købe den der mauser endnu. Jeg venter lige, fordi jeg kan bare gå ind og tage den ind for dig, jo. Men nu der skraber jeg skrabbelet, og du vinder hele 13.000. Okay. Hvorfor får du skrabelodet henne? Det ved jeg ikke. Okay, det var bare noget, du drømte så. Ja.
Jeg har aldrig vundet nej. Mere end 150 kroner. Okay, lad os se en gang om hvor mange penge vi har skravet sammen dernede. Det kunne være meget fedt lige at få den næste, så går det endnu hurtigere. Og så er vi lige pludselig awesome rige lynhurtigt. Awesome lynhurtigt. 8.000, og jeg har hvad? Sådan der, så kan vi gå op og bygge den næste dropper derop. Yes. Det er allerede i gang. Jamen, du går du nok heller ikke lige så langsomt som mig. Jeg ved ikke, hvad jeg har fået trykket på. Jeg får trykket på et eller andet, så går det langsomt. Det må være det. Hvor langsomt går du så? Jamen, mega langsomt. Helt langsomt. Hvordan er du? Hvor på? Skal jeg se en gang. Og Stengun, okay. Så langsomt går, ja. Hvor langsomt går du så? Prøv at se. Du går langsomt. Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad jeg har fået trykket på. Der er et eller andet galt. Der er noget galt. Det er bare spillet, der hader dig. Spillet hader mig. Det kender jeg ikke. Mand. Det er altså nederen. Det er nederen, der spillet hader mig. Spillet, der hader mig. Nå, men vi tjener masser af penge nu, og håber jeg lidt. Så vi går lige ned og ser, hvor mange penge, der er kommet ind i kassen her. Og så er det også ligesom, om der er lidt ro på lige nu. Vi bliver ikke overfaldet den ukendte af. Den ukendte er jo, det er sådan noget, men de kommer ikke rigtig ind. Nej. Jeg er meget glad for. Ah, man kan ikke skyde ud igennem. Det er egentlig også meget smart, fordi man ikke bare kan sidde inden for bare skyder. Du kan ikke skyde. Du kan ikke skyde. Okay, der glitcher han ind. Han glitcher ind. Okay. Ja, jeg kom. Okay. Det var smart, det der. Jeg dræbte ham. Den her rep er sindssygt OP. Det er også derfor, jeg vil spørge mig, at må låne 20.000 af dig. Jeg har fået 15.000 nu. Nu kan jeg lynhurtigt gøre et eller andet. Hvad skal vi gøre nu her? Jeg tror, vi tager den her upgrade Stengun. Stengun, det var en... Englænderne havde sådan en Stengun under 2. verdenskrig. Og det er nå, nu skal vi bare have 20.000 begge to, for vi købe den. Ja, du skal være 20.000 for at finde den, og så skal vi jo købe den. Ja. Jeg er halvvejs. Ja, det er jeg ikke. Jeg er blevet langt der. Jeg tror, at... Åh, jeg er død, det er rigtigt. Jeg skal lige ind og have nogle våben igen. Ej, hvorfor tog jeg ikke det, mand? Jeg skulle have taget dem sammen. Ej. Jeg går bare lige op og... Jeg går lige over og låner en mauser herovre hos dig. Du har en mauser. Den virker ikke hos mig. Og nu har jeg to. Jeg har også to. Det er fordi, hvis man så skal genlade midt i en fight, så er man ikke på den. Jeg tror faktisk, jeg tager. Næste gang, jeg vil skyde... Niklas, nu må du godt bare skyde mig. Skyde mig dog, Niklas. Jeg vil ikke... Jeg vil dø, så jeg kan få mig en nyt våd. Når jeg har det, der lever, så skyder mig. Nej, okay, så vil jeg ikke. Sådan der. Kan jeg skyde dig? Det kan jeg ikke. Ja. Nu går jeg over til grøn. Okay, der bliver jeg skudt op på taget. Okay. Hvad er det for nogle tricks at stå derop? Oh, det kan være, at vi har fået så mange penge nu. Okay. Jeg har dræbt dem. Sådan der. Hvor mange penge har jeg nu? Jeg mangler 1.000 stadigvæk. Vi venter på de 1.000. Vi venter på de 1.000. Det er det værste ved de her spil. Man skal vente og vente og vente. Sådan, nu har vi 20.000, ikke? Vi har ikke 20.000. Hvorfor venter vi på de 1.000? Kan du gætte, hvor mange penge jeg har? Ja, 22,4. Det kan jeg ligesom se. Jeg behøver ikke at gætte. Kan du gætte, hvad jeg køber nu? Ja, du køber den der. Men der er jo ikke... det er fint nok. Så gider jeg ikke at købe den. For så kan jeg bare gå ind og hente den inde hos dig. Så kan jeg køber bare... den ikke. Og så kan jeg opgradere væggen i stedet for. Jeg køber så væggen. Upti. Jeg har ikke penge. Har du ikke købt den endnu? Nej. Du er en amatørnæsse. Jeg sagde, at jeg ikke vil. Jamen, nu har jeg lige brugt penge på at opgradere min væg i stedet for. Jamen, det har jeg også. Okay, jeg vil have en ny teammarker. Udskiftning. Okay, jeg køber den snart. Nu opgraderer jeg den. Total fail, og jeg tog dig med. Nej. Jeg går ud og skyder nogen. Jeg skal lige ud og afreagere. Er der nogen, jeg kan skyde?
på Guls teater. Men han er der ikke så meget længere, tror jeg. Jeg har ikke noget at ramme. Det kan jeg. Det her med... Jeg er meget kun 17.000 halv, så har vi den. Okay, jeg er i beef her. Hvordan er du? Jeg kan ikke rigtig se, om jeg rammer noget. Der, er du, du er en jeg ramte ikke noget. Ej, han fik mig. Det er faktisk lige før, at jeg det even out. Det er godt nok dårligt spil af mig i dag, Svig. Mm. Du må bare spille til TVS. Der behøver man ikke at være god. Hvad? Nej, siger du ikke er god? Åh, jeg er awesome god. Mens vi optager den her, så er der lige kommet en, hvad hedder sådan en, Phantom Forces video ud. Der kan du da se, hvor awesome jeg er. Okay. Så kan jeg se, om jeg er bedre end dig. Jeg er kun rank 42. By roof. Mm. Har du snart købt den der stemgun der? Jeg tror, at det går meget bedre, jeg hvis jeg har 5.000. Den. Du mangler 5.000, okay. Jeg er faktisk rimelig glad for at døde. Okay, vi skal altså nå at have den der stand-gun her i den her video her. Det kan jeg godt fortælle dig. Så nu bliver jeg nødt til at, ligesom at gøre noget... Mausen, det gider vi. Bingo. Sådan der. Så skal jeg bruge hvor mange? 17.500 for at købe den. Fedt. Jeg tror, at vi får samlet 17.500, og så ses vi om et øjeblik. Tilbage igen. Nu har jeg fået penge nok. Og Stenkon, 17.500. Sådan der, mand. Jeg er allerede stor fan. Jeg har slet ikke prøvet den endnu, men bare det. Oh. Den er faktisk en syg OP. Den er sindssygt fed. Er der nogen, der vil skydes? Er dig, der løber rundt dernede? Ja, det er mig. Jeg tror, du løber rundt. Er der nogen? Der alle hopper ud af serveren nu. Alle hopper ud. De vidste, at nu er det rib dem. For du kommer og svik med hans stemgun, og så er det bare... Så er I døde. De er bare så meget døde. Så kan du lige tjene nogle penge, så vi kan få lavet noget tag og se, hvordan det ser ud. Jeg tror snart, vi har opgraderet det hele, faktisk. Det tror jeg også. Okay, står der nogen derovre? Jeg tror... Hey, hvem skyder på mig? Jeg tror, vi er for gode til det at spille svig. Der er en pistol. Der er en usynlig en. Hvordan kan man være usynlig? Seriøst? Man der er en usynlig. Et game pass, hvad jeg gætter på. Det er da totalt snyd. Jamen, jeg er død. Okay. Så løber han bare snart skud efter ham. Jeg kunne simpelthen ikke... det er jo ikke min tycoon, den her. Det var da vildt mærkeligt, det der. Det var psykomærkeligt. Hvad skete der lige for det? Det ved jeg ikke. Nå, men i det mindste kan jeg løbe lidt hurtigere nu. Det er altid noget. Sådan der. Vi tager lige to med. Sådan der. Nå, nu skyder jeg simpelthen ham, der gik ind i glas med min dejlige lille stinker. Ja, nu skal han bare have på munden, skal han. Jeg kommer. Nu skal vi ud og give nogen på munden her. Hvor er der nogen, vi kan give nogen? Er der nogen, vi kan give på munden? En noob. Sådan der. Det er altså lidt, det er lidt overpowered i forhold til de andre. 50 bønder. Skal vi skyde ham igen? Det er lidt tarveligt. Det er 50 hårde bønder. Vi owner den her server nu. Vi gør, Pinky. Ja. Ingen andre har ikke en chance. Jeg var slet ikke ved at dø. Men jeg vandt stadigvæk. Kan man skyde ind gennem vinduerne? Det tror jeg godt, man kan. De er altså meget smart. Jamen bare kan sidde der og bare campe med sådan en dejlig lille Emmett Grant, når så kommer ind. Her bruger man bare okay. Skyde. Hvordan går det skyde mig så hurtigt? Jeg er ikke død. Okay, jeg troede, jeg var død. Nu er jeg død. Okay, det var rimelig ripsvigt. Det var rigtig, rigtig dumt, det der. Jeg tror bare, vi har købt alt, hvad man kan. Er vi snart opgraderet alt? Jeg ser lige en gang. Okay. Ja, jeg har ikke købt den der mouse, så vi løber lige op, og så ser vi, om vi har købt alt. Hvis vi har købt alt, så tror jeg, det er på tide, vi runder af. Så har vi prøvet det her. Jeg tror, hvis man er inde med nogle venner, så tror jeg faktisk, at det her, det kan være ret sjovt. Når vi tager på, så må vi bare købe mouse, så kan, til 9.000. Så kan vi så kan jeg ikke købe mere nu, andet end mouse'en. Den gider jeg ikke at købe. Nej, men så. Du har også købt alt. Vi er færdige. Vi har gennemført spillet! Pinky, vi har gennemført spillet, vi er awesome! Mand! Tusind tak, fordi jeg kiggede med, det har været mega vildt det her, og vi har gennemført spillet, yes! Vi er så gode, vi er simpelthen pro.
Kaptajn Sharky, Pengi og jeg, vi siger tusind tak, fordi I kiggede med. Smadre like-knappen, hvis I vil se mere af det her. Det kommer ikke til at ske. Smadre like-knappen, hvis I synes, at vi alle sammen skal have en awesome fed dag. Yes. Og det så håber I, synes. Og så må I passe rigtig godt på jer selv. Og så ses vi lige pludselig. Hej hej. Hej.